det er du ikke. Der er så mange ting, som jeg kan du ikke. Jeg starter alfabetet A, B, som jeg er weak. Jeg snakker med en bachelor, kan du ikke. Baby, jeg vil gerne have dig lige nu. Så baby, hvad er du? Jeg kan ikke finde ud af at drukke lidt for meget. Jeg laver finder ind på klubben, jeg prøver bare at finde af. Jeg skriver til dig ind på snappen, jeg prøver at få dig til at shout. Jeg prøver på at finde dig, baby, kan vi ikke gå out? Jeg har drukket lidt for meget, nu er jeg nauseous. Tag et glas vand, du er så cautious. Giv mig noget salt, du er så lovely. Giv mig noget salt, du er så lovely. Så tager jeg en flaske af bunden, tager en til at åbne den. Nu skal vi skal hjem.